Bor du alment og drømmer om et nyt køkken, et cykelskur eller en overdækket terrasse, så kan du gøre brug af råderetten. Råderetten giver dig mulighed for at forbedre din bolig og give den et personligt præg både ude og inde. Du bestemmer selv, hvilke ændringer du vil lave, og du sørger selv for, at arbejdet bliver udført og finansieret. De forbedringer, du får udført under råderetten, giver oftest ret til økonomisk godtgørelse, når du flytter. Omfanget af godtgørelsen tager udgangspunkt i, hvilke forbedringer du laver. Derfor er det vigtigt, at du undersøger, hvordan du er stillet, inden du går i gang. Du skal sikre dig, at de forbedringer, du laver, forøger boligens værdi, ellers får du ikke godkendt dine ønsker. Noget råderetsarbejde kræver byggetilladelse eller anmeldelse til kommunen og skal indhentes, inden du påbegynder arbejdet. Du har selv ansvaret for løbende vedligeholdelse. Læs mere herom i dit lokale reglement. Reglerne for råderetten kan variere. Derfor er det en god idé altid at spørge dit lokale boligkontor, inden du går i gang. Brug råderetten og sæt et personligt fingeraftryk på din bolig.